Jeg spiller detektiven Jack Danielson, som er virkelig, virkelig dygtig til sit arbejde, men han har også en lidt træng til noget whisky og sådan noget, som gør, at han måske, det måske ikke kører så godt, som han skal. Men så pludselig lander den her sag på hans bord, som Lovely kommer med, som gør, at nu kan han få gang i sin karriere igen, og det kan komme til at køre. Og Lovely er jo også et meget, meget smukt stykke kvindemenneske, som han gerne vil imponere. Jeg spiller Lovely, som er en femme fatale. Det er en klassisk figur i den her criminoir-stil, som vi laver. Og kendetegnet for min figur er, at hun er en type, som rigtig gerne vil styre alting, men gør det på sådan en anonym måde, kan man sige, eller prøver at trække nogle snore, uden at hun skal virke skyldig. Så hun bruger sine seksuelle virkemidler til at få sine ting igennem, til at få sin magt igennem.